Mit navn er Zaid Abdullah, og jeg er direktør for TEO. Jeg har en ingeniørmæssig baggrund og har arbejdet med softwareudvikling i de sidste 30 år. Vi har et kontor i Pakistan i dag, og jeg har baggrund fra Pakistan, kender kulturen. Vores værdier, kan man sige, har vi formuleret som 3 simple garantier. Det er en garanti mod vores kunder, og en garanti mod medarbejderne, og en garanti mod samfundet. Og mod vores kunder, der har vi jo en garanti, der siger, at vi gerne vil yde et godt stykke arbejde. Hvis kunden ikke er tilfreds med det, vi leverer, så skal de have ret til at få en kompensation for det arbejde, som de har betalt for. Den anden garanti, det er, når nogen er medarbejdere hos os i TEO, så skal vi også garantere deres personlige udvikling, deres faglige udvikling. Og det gør vi ved at have en medarbejdergaranti, og det er en del af deres tid skal gå til at opkvalificere sig selv. Både i tekniske skills, men også i soft skills. Den tredje garanti det er mod samfundet, at vi hjælper de familier, der ikke har mulighed for at sende deres børn til at færdiggøre en universitetsuddannelse inden for IT, og det gør vi ved at uddele scholarships, så de senere hen kan stå på egen ben og videre kan hjælpe deres familier.